Ikke hvad siger. Du ser, der er jo, den har så kørt 170.000 km kun. Koster så også 45.000. Så grunden til, at den er så billig, det er jo kilometertallet. Den har kørt over 100.000 km mindre. Så hvis man fik sådan en noget finansiering på sådan en her, så det kunne godt være, at den kunne køre 100.000 km mere. Hvis man kunne få sådan en til under 200.000. Det er svært at sige. Og så er der den endnu større. Ford Mondeo kommer vel 12,7 eller sådan noget. De der Ford Mondeo for 2007-2008 stykker kører 12,56 stykker. Så den kører kun 14,9. Den er fra 2010, det ved jeg ikke hvorfor, den er samme motor, Trend Collection. Den står til at køre en lille smule mindre. Nej, det tror jeg er en god, den er også blevet årets brugtbil mange gange, og det er en kvalitetsbil, det her, for Focus. Den har også været oversøget brugt biler end muligt før, så det bliver ikke et dårligt køb. Det går ind på, hvad for en god stand den er. Det er en solid bil til 5 personer, 4-5 rejsebil til 4 personer. Ja, 4 voksne med masser af bagage kan være sådan en. Og en Ford Mondeo kan der være 5 voksne med masser af bagage. Så det kan godt være, at det er bare sådan en Ford Focus, jeg skulle tænke på. Eller springe op til en Ford Mondeo. Yes, men det er, når vi er nede i en Ford Mondeo, så er vi deroppe, hvor man kan få syv, de der 7-personers biler, de der MPV'er, som kan være 7. Som Mazda 5 og Ford S-Max, de kører altså lige så lidt som en Ford Mondeo. De kører de der 12 km liter mellem 10 og 12. Når vi er helt nede mellem 10 og 12 km liter som Ford Mondeo, så kan man altså få de der supersoners også. Så der kommer de der Ford Opel Astra her. Nej, helt nede i bunden med kilometerne, så har vi en Ford Mondeo, og så begynder de der Audi. Audi A4 og Audi A6 ligger nede i bunden. Det ser, du kan få sådan en mega billig Ford Focus her, der så kørt 300.000 km. Så den her kørt også næsten kørt nærmest det samme her. Man kan få sådan en gammel en her. 8.800 kroner, så vil der, så det er jo garanteret hvor mange penge, men det er så en ældre, den er kun 1,70 meter bred. Den er så fra 2001, det skal ikke være den, det er den her, altså 1,84 meter. Så kunne jeg lige finde ud af, hvor årgang det var, det var 2005. Hvis det er 2004. Om den er 1,84. Det er den ikke. Den er 1,70, så omkring det, så 2004. Så er det en Ford Focus for 2005. Og op efter, det er den, der er sådan lidt bredere. Den er 1,84. Den for 2004, den er altså 14 cm smallere. Og kan laste mindre.
4,45 lang, den er 4,48. Den er 14 cm smallere og et par centimeter kortere. Kan laste over 100 km, 125 km, så det skal ikke være den, det skal være en fra 2005. Det skal være en Ford Focus 1,6 liter fra år 2005 og op efter. De fås fra under 20. Under 20.000. Så er der en 2007. Yes, der har vi en Opel Astra fra 2004. Toyota Corolla, men den kører så mindre på literen end Ford kører 15,1. Har vi en Volvo V5. Ja, den er meget, den er smallere end Ford Focus. Kan også laste mindre end Ford Focus. Så Opel har også en stor Opel har også en rigtig stor stationcar. Jeg ved ikke, om Opel nej, den hedder Opel Zafira eller noget, jeg kan ikke huske det. Den kommer længere nede, når den er nede på under 14 km liter nu. Der er også gamle Skoda Fabia, som ikke kører specielt langt, så det er hvorfor man lige skal vælge en Skoda Fabia. Den kan også køre på en 13.9 og kørt 300.000 km hård. Skulle ikke klikke på det. Nej, hvorfor skulle jeg vælge Skoda Fabia og køre 13,9 på literen, og faktisk en Ford Focus kører så længere på literen og en meget større bil, så hvorfor man skulle gøre det. Så har vi en Toyota Avensis 1,8 liters motor. Koster altså også 50.000. Der er altså også et stort bagagerum. Se hvor stor den er. 1,86 meter. Den er lang i hvert fald. Laster ikke specielt meget. Laster ikke særlig meget, og men den er lang, der er den. Men en Ford Mondeo er altså 1,89 og kan laste 800 kilo, kan laste nærmest 300 kilo mere end den her. Kommer altså ikke nu Toyota Avensis. Så nu nede på 13,8 km literen. Der har vi en Mercedes her, men det er så en leasingbil. Så jeg tror det er 12,5. En gammel Ford Mondeo, som er nede på 12,5 km literen. Der har ikke været nogen Ford Mondeo nu. Har en BMW 316 i. Så det kan man også. Den koster så 25.000 og kører 300.000. Nysynet. Man kunne også købe en BMW 316 i stationcar i stedet for en Skoda Fabia. Det kunne man. Kører 13,7.
ikke 1,74, ikke specielt bred, laster heller ikke særlig meget. Men det er jo en BMW, det er jo en BMW 316. Det er den mindste BMW 316 i stationcar, men den her kan man altså godt få, så kører over 20 km literen. Det kan man altså godt, men det koster så koster så mange mere. Det kan man jo lige søge. Det kan man bare åbne ny ind her, så kan man søge søge på mærke BMW. Så må man nok hellere tage prisen fra. Og biltype stationcar. 4 BMW benzin, alle priser stationcar. Pris, det er nok det er den der BMW 316 lige her. Ja, så har vi også BMW 528i, man kører så under 10 km lige den. Koster 40.000, og der er så også for 1999. Og så er der også BMW 320i her, men der er altså meget plads. Sådan en er der meget plads bag her. Men det er også det med reparationer og vedligeholdelse der. Det koster nok mere, det ved jeg ikke om det koster. Det koster nok mere at få lavet noget på en BMW end en Ford Focus. Men den her har i hvert fald rigtig godt bagagerum. Her er der nok med over 1,20 m, kan man godt ligge her på en springmadras her. Der er næsten før, der er så meget plads, at man kan ligge selv og bagsædet slået op. Kan man så ligge, eller man kan ligge med, bare man slår det her sæde ned, kan man ligge med sine fødder. Der er i hvert fald meget plads bag den her. Men det koster nok flere penge at få lavet noget på en BMW en Ford Focus, det ved jeg ikke. Der er også en der er den her 316, kører 13.7, og så er der en BMW 320, 2 liters, kører X, den kører der X. Hold op, den koster så også 58.000. Den har så også kørt der over 100.000 mindre. Men det kunne man også godt få finansieret, kan godt lade sig gøre, og jeg kunne godt lægge 10-20% udbetaling, så det er jo 11.000 eller sådan noget. Så er det 40.000 kroner. Jamen det kunne jeg også med den her. Det er jo bare 8.000 kroner, 40%, 20% udbetaling er kun 8.000. Det kunne jeg godt. Jeg kunne godt købe sådan en BMW 528i, men det spørgsmål er, om jeg har råd til, hvis der går noget stykker på den. Jeg har nok ikke råd til at få lavet. Så den kører 10,5 kg, kører lidt mere på literen. Den er også lidt nyere, det så ville det være bedre at købe det her. Den er fra 2006. Der er også BMW 523i. Den er fra 2006. Den er endda endnu bredere, den her, tror jeg. Yes, stor, det er en kørende dobbeltseng her. Den er 1,85, men Ford Mondeo er altså bredere end den her. Ford Mondeo kan altså laste 800 kg. Så nej, det er nok en på førtidspension. Det er nok ikke en BMW, jeg skal have. Sætteren, den kører så 13 km på literen. Og den er også fra 2007. Koster altså også 100.000. Så den kører altså lige så langt som gammel Skoda Fabia. Det er 3 liters motor. Ja,
altså ret sikker på, at det er nok mere behageligt at bo i den her end Skoda Fabia eller en Opel Astra. Yes, prøv at se. Det er i hvert fald rigtigt bredt bagagerum. Hvis man skal ligge og sove den. Yes, det er jo det. Går der noget stykker på den, jamen, så er den, det koster nok rigtig mange penge at få lavet. Der er en 325 i. Og en 525 i, der er en 523 i. Men den kører faktisk lige så meget, lige så lidt. Det kører også 13,0. Det var dog sjovt, at den der man 3 liters motor kører lige så langt på literen som 2,5 liters motor. Det var mærkeligt. Gør den, så kører så ikke længere på literen, selvom motoren er mindre. Så den kører altså 16,9 km på literen. Det koster altså også bare 200.000. En 316i kører 16,9 på literen. Men den koster så bare ikke 30.000 brugt, koster så 200.000 brugt. Så det kunne være en bedre, men der bagagerum er altså ikke lige så stort som en 500, en 528 eller nu de hedder. Deres, de har altså meget større bagagerum. Den kører 16,7. 16,9, og den kører altså, de nye kører altså over 20. Når der er en 520 i. Den mindste kører så også 15,9 km, koster altså også bare 250.000 kroner, det er jo det. Så den kører længere på literen end Ford Focus. Kører 15,1 gammel Ford Focus, den kører så længere på literen. Kører 15,9, men koster altså bare en 250.000 kroner. Den er også bredere, 1,86 og næsten 1,5 meter lang. Men Ford Mondeo er altså endnu bredere end den her. Den er nok sjovere at bo i sådan en her. Et halvt år, ligesom Audi A6 eller sådan nogle ting. Yes, bare for sjov skyld, jeg skal ikke have en stor BMW, det har jeg, det er jo fuldkommen urealistisk. Selvom BMW 320 kører så 18,2 km på literen. Koster så også 280.000. Så jeg skal jo ikke have noget billån til 200.000. Så er jeg jo ruineret resten af mit liv. Men jeg må se, hvad der sker med mit liv. Enten så fortsætter jeg bare på min førtidspension og fattig resten af mit liv. Eller også hvis jeg bliver en stor kendt YouTube-stjerne. Så kan det godt være, hvis jeg bliver i løbet af de næste 5 år, hvis jeg bliver en stor kendt YouTube-stjerne. Og det er så synligt for, at det sker, det er jo ikke til at sige. Så den kører 18,2 km literen. Yes, BMW M5 kører 6,7. Yes, du må se, BMW 520i, den kører altså 18 km på literen. Koster så også en 500.000 kroner. Det er da i hvert fald ganske økonomisk, altså en kæmpe bil. Kører 18 km literen her.
Yes, den vil være god til at rejse rundt og bo i, men den koster altså også en halv million. Brugt. Kan man godt ligge og sove, men det er det, når man køber sådan en her.